Kim, hvordan arbejder I med IT her på afdelingen? Særligt er det mig, der står for det med at arbejde med IT. Vi har for nylig indkøbt en smartboard og en iPad, som vi kan koble sammen, og så vi kan vise det undervisningsmateriale, vi nu har oppe på smartboarden, som eleverne så kan interagere med. Det der iPad, det kan jeg godt tænke mig at høre lidt mere om. Hvordan arbejder I med det? Jamen, vi har som sagt købt en enkelt iPad, som vi har noget forskellige undervisningsmateriale på. Der er blandt andet et resistorprogram, som vi kan give til eleverne. Så kan de tage en modstand, aflæse de ringe, der er på, aflæse farvekoden, og så kan de bruge det her program til at finde ud af, hvilken tolerance og hvilken modstand nu er på. Er det meningen, at eleverne sådan skal have deres egen iPad? Skal de selv købe, eller hvad forventer I ligesom? Det er på sigt nok meningen, at vi går mere og mere over til tablet, altså til iPads, frem for at bruge almindelige bærbare eller stationære computer. Ja, så det bliver nok fremtiden for os. Hvad med andre undervisningsmaterialer på iPad? Altså, kan man godt bruge det? Er det ikke for småt, eller hvad? Jeg synes ikke, vi har oplevet nogen problemer med det hidtil i hvert fald. Vi har blandt andet et program til at fjernbetjene server. Så kan man sige, at serverne kører som regel ved en skærmopløsning, der er en del højere, end hvad en iPad kan klare. Men jeg har ikke oplevet nogen klage over det endnu. Okay. Rykker det her med iPad hos eleverne, Kim? Det synes jeg, det gør. Vi arbejder en hel del med læringsstil herinde. Og de taktile elever, som normalt ikke vil være stimuleret i samme niveau som de audible og visuelle orienterede elever, så synes jeg absolut, at vi begynder at få fat i den gruppe af elever, som ellers ville have været tabt. Okay, interessant. Har du godt råd til dine kollegaer, som gerne vil begynde at anvende iPad eller måske mere IT i undervisningen? Har du godt råd der? Ja, det er, at de skal gennemtænke, hvorfor at de egentlig ønsker at anvende sådan noget som en iPad i undervisningen. Der skal være et formål med det. Det skal ikke bare være investering i ny teknologi for teknologiens skyld. Hvilke overvejelser skal man gøre sig der? Jamen, i mit tilfælde så har jeg gjort mig en masse pædagogiske overvejelser, og det er også derfor, at vi har indført det. Det er på baggrund af de taktilorienterede elever. Så for at få fat i dem, så var jeg nødt til at finde et interface, der passede til dem, frem for eksempel mus og tastatur til en almindelig computer. Så det er simpelthen ikke nok, at de får den her fede iPad i hånden, og det ser fancy ud, eller hvad? Nej, det er det ikke. Det synes jeg bestemt ikke. De skal have et formål med at anvende den. Så der skal ligge et formål bag undervisningen.